Hvad lugter det af? Hvad dufter det af? Det dufter af trafikuheld! Oh my goodness! Se dig dog for. Det dufter af trafikuheld, men det dufter også af succes. Det dufter af succes, fordi prøv lige se alle de varer her. Det dufter af succes, og det dufter af, at jeg er broke, fordi jeg har $42 til mit navn. Det er det eneste, jeg har. Jeg har $42, og det er det. Jeg har ikke mere end $42, hvilket er pretty crazy. Men det er, fordi vi har købt psykopat mange produkter ind i sidste video. Tak fordi I så sidste episode. That's crazy. Sådan næsten 2.000 likes på den video. Og den er set over 35.000 gange, hvilket ikke giver mening, fordi det er sådan nærmest halvanden dag siden den kom. Det ikke er helt... Jeg forstår ikke, at det er så populært det her, men det er det. Folk går amok, folk skal bede om det, så vi spiller det. And that's all there is to it. Altså, if it ain't broke, why fix it? Okay, så hvad er the goal for today? Det er at blive ved med at udvide vores butik med de nye licenser, vi har fået. Jeg har lige fået licens til at sælge sushi, som I kan se her. Jeg har bogstaveligt talt ikke råd til at fylde mere end 2 hylder op med sushi, fordi det er røvdyrt at købe ind, fordi sushi er dyrt. Så jeg har lige åbnet butikken. Der kommer en masse kvinder i nogle skimpy dresses ind. Jeg går ud fra, at de er løbet tør for stof, dengang de lavede de kjoler der. For jeg ved ikke, hvor resten af de kjoler de er. Her har vi James Bond. Nu skal vi bare køre nogle kunder igennem. Jeg kan da lige åbne en kasse her, hvis det skulle være. Hjælp lidt til. Fordi vi skal have flere varer. Vi skal have købt flere varer ind, men vi kan ikke købe varer, hvis ikke vi har nogle penge. Så vi skal tjene penge, vi skal lave noget bytpenge, og måske han har lige penge, eller han skal vi give ham bytpenge. Har du lige penge? Han er ikke lige penge, vi giver ham bytpenge. Så vi giver ham lige bytpenge her. Wow. Sådan. Han mangler noget bottled water, det er vi lidt ligeglade med. Vand, det tjener vi ikke en skid på. Så. Jamen hun mangler så også vand, men prøv at høre. Så gå ud og find en vandpyt og stik hovedet, altså stik din fede snavser af en grisenæs ned i en vandpyt. Og så snif det, okay? Herinde, der har vi ikke vand. Sådan skal kunderne nogle gange. Altså normalt vi sælger ikke sådan til kunderne, men nogle gange så skal de have det sådan. Nogle gange så skal kunderne have det sådan, og sådan er det bare. Okay. Fedt, så nu har vi lige hjulpet lidt til ved kassen her. Boom. Men det er også så kassedam jeg gider være. Nu gider jeg ikke være mere kassedam. Og måske lige hende der. Prøv lige flytter, jeg tager lige hende der. Jeg tager lige. Hey, hvordan kan jeg hjælpe dig? Jeg sagde til dig, det er mig der tager den. Okay. Han er en idiot om der. Han kikkeblokker mig for sindssygt. Alright. Det her, det var vores allerbedste produkt. Vores dyreste produkt, som vi tjente allermest på per sixpack af de her mælk, vi solgte. Sushi har nu overtaget den plads. Vi har faktisk solgt en enkelt. Der er taget en enkelt sushi her. Kan vi, hvem der har taget den? Han kunne så ikke finde laks. Det skulle ikke undre mig, det ham. Men prøv lige at se pengene. Vi startede med $40. Nu har vi tidoblet det. Nu har vi $400. Og det har vi altså inden for ganske kort tid. Fordi vi bare har mange produkter, der er rigtig dyre. Hvad sker der med kaffen her? Vi mangler desperat meget kaffe. Er det fordi vi ikke har kaffe, eller er det fordi han bare ikke er nået til det endnu, vores restocker guy? Jeg kan faktisk godt være en lille smule bange for, at vi ikke har kaffe. Okay, så vi skal købe noget kaffe. Skal vi købe te i samme ombæring? Det kan vi måske lige så godt. Måske noget pasta. Måske lige sørge for, at alt er godt. Vi kan jo bare lige stå her ved computeren og gøre det. Som vi har sat ud på lageret, fordi så kan vi nemmere holde et overblik. Så lad os bestille 3 kaffe, 3 te. Sikkert faktisk 4 kaffe. Er der andet, vi lige vil have med her? Det var pastaen. Den er godt nok dyr lige nu, hvilket er lidt noget lort. Man har jo ikke lyst til at bestille en masse produkter hjemme noget, når det er sat op i pris. Nu har vi lige brugt $400. Det er alle de penge, vi lige har tjent i dag. Dem har jeg lige fyret af igen på at fylde op på hylderne. Men det er der sgu ikke noget galt i. Det bliver man bare nødt til en gang imellem lige at fylde godt op. Tænker faktisk bare, den her, den smed vi lige herinde. Så kan han selv lige trimme resten af pastaen. Nu havde jeg sat det meste af det op. Wow, tog han lige den der pasta, jeg lige har sat. Jeg sværger, har jeg ikke lige sat en pasta her? Hvad fanden skete der? Har jeg ikke lige sat en pasta? Det ved jeg ikke. Det kan også være, jeg bare er helt forvirret. Alright, her er kaffen. Vi kan lige smide 2 af dem ind, og så kan vi tage... I hvert fald en, hvis ikke vi skal have 2. Vi skal faktisk... Det er te, det der, Johnny. Det skal overhovedet ikke være, der. Det var faktisk idiotisk, det der, Johnny. Okay, te har vi faktisk ikke rigtig brug for. Så det er måske lidt halvhjernet, at jeg har købt så meget te. Hvor er kaffen? Den er der, den skal vi lige have sat her. I stedet for te. Jeg kommer lige til at replace labelen. Så den der. Så skal vi lige have lidt mere coffee. Ikke den der. Den der. Coffee. Alright. Hvordan ser det ud med le sushi?
Det skal vi også lige have tjekket. Det kan godt være, at det faktisk er i dag, at vi skal have styr på vores lager, fordi jeg har så svært ved at finde rundt i vores lager. Det er ikke organiseret, det er bare sådan lidt kastet ind, og det gør, at jeg altid har problemer med at finde mine varer. For eksempel kaffe og te burde være samme sted, drikkevarer burde være samme sted, og pasta og sådan noget burde være samme sted. Sådan burde vi lave det, fordi jeg har svært ved at finde rundt i det. Jeg parkurer mig lige hen og tænder lyset. The checkouts are full, siger de. Så jeg stemmer lige ind her. Nu har vi $400 igen. Åh, shit, du skider med dem her mange produkter, mand. $38. Big dollar store. Welcome to the big dollar store. Det var lidt for meget, jeg fik givet dig et bitpang. Jeg bliver nødt til at give bitpang, når ikke du har lige pang. Ja. 24-4. Bum, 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 bum. Så lukker vi den her bad boy igen. Okay. Så spaghetti is too expensive for me. Det kan vi ikke lige se. Så vi sætter den lige lidt ned. Godt, vi lige fangede den. Jeg tror, vi skal have noget pudersukker her, og måske nogle olier, hvis ikke vi har... Jeg synes faktisk, vi plejer at have mange olier på lager. Skal vi lige prøve at se, om vi kan spotte nogle olier. Vi har i hvert fald den ene olie der. Har vi ikke den... Altså olivenolien. Har vi kun den gule olie? Det er jo faktisk godt til sådan noget. Så vi skal lige have den grønne olie, og så skal vi have noget, noget pudersukker. Hvad det hedder. Og så er vi faktisk kørende. Vores sushi er også snart solgt ud. Så lad os lige fikse det. Olivenolien, hvor er den henne? Vi skal fylde op, baby. Lad os bare købe 5, bare så vi ikke skal stå og gøre det her hele tiden. Og så det der pudersukkerpis, hvor er den henne? Sugar powder, bum. Bum. Vi tjener rigtig mange penge. Så det gør ikke noget, at vi bruger en masse af dem på produkter. Jeg gad faktisk godt have fyldt vores... vores sushi op igen, men det kræver lige, at vi har pengene til det, og lige nu, der går pengene bare til alt muligt andet. Lad os lige skynde os at få det op på hylden igen, så ikke det ser tomt og ulækkert ud. Det skal se professionelt og lækkert ud. Der skal altid være masser af varer på hylderne. Det er sådan, vi vil altså, se ud som en forretning. Det skal se lækkert ud. Det. Folk skal have lyst til at bare komme ind og bruge hele deres børneopsparing. Ikke? Det er sådan, vi vil have det. Okay, hvor var det, jeg sådan lige satte den her? Utroligt. Unbelievable how retardation some people can be. Og med some people, så mener jeg mig. Jeg tror faktisk, det var fordi han tog, at han tog det væk fra mig. Jeg tror, jeg satte en kasse, så tog han den lige efter. Det er i hvert fald min undskyldning, and I'm sticking to it. Okay, pudersukker. Det skulle være her. Nu skal vi altså til at bestille sushi. Det tænker jeg bliver mit mål nu. 400 sushi. Fordi det er fandme, det er cool at sælge. Det er pisse dyrt, men det er også nice at sælge. Så lad os gå helt ned i bunden til vores nyeste licenser. Vi har large sushi, og vi har small sushi. Large koster 145, small koster 248. Det er helt sindssygt så dyrt der. Vi kan købe 2 large og en small måske. Det er $540, det har vi faktisk råd til. Men klokken er 9, og det er efter lukketid, så derfor så kan vi faktisk ikke lige bestille noget nu. Det må vi gøre i morgen tidlig. James Bond, hvad kan jeg hjælpe dig med? James, for helvede. Lad mig gætte en martini shaken. Nå, hun gik lige foran i køen. Typisk sådan en hore. Typisk. Alright. Hun kunne faktisk ikke finde sushi large, sagde hun lige dengang, hun gik ud af butikken. Don't you worry, girl. I got you covered. Jeg har det i indkøbskurven. Jeg skal bare lige have det bestilt hjem til dig. Hvad siger vi her? Boom. 1, 2, 3. Lige pang, bit pang. Okay, lige sikkert pang. Couldn't find Bovora Wheel Chop. Det er også en af de nye licenser, vi har fået. Vi har jo alle produkter fra de gamle licenser. Dem har vi op nu. Der er ikke et produkt fra de gamle licenser, vi mangler. Alle de licenser, vi har købt, har vi op på nær de helt nye, vi har købt. Ej, prøv at se alle sushien. Og der er både sushi, der er steak, der er lasagne, eller sådan noget moussaka. Der er virkelig mange produkter. Men prøv lige at se nu. Vi har $1,000, og det er altså efter, vi hissigt har købt ind. Okay, så vi har faktisk lidt bagekrise herovre. Den store bagedyst. Nej. Den store bagekrise. Jeg er ret sikker på, at salt er noget, jeg altid har meget af. Hvis bare lageret gav lidt mere mening, så ville jeg kunne finde salt. Det kan jeg simpelthen ikke nu. Jeg vil ikke kunne finde salt, om det galt mit liv. Og salt, om så det var mit liv, det galt mixtape ud. Ikke lige over, men på et andet tidspunkt måske kunne det være, at det kom ud. Jeg ved ikke lige, hvornår. Men på et andet tidspunkt. You know? Alright.
Okay, så vi skal have mel og farin, måske noget salt, og så er vi der. Let's finish the day. Products not found. 30 kunder. Men ellers, okay, olie op, laks op, og Labol mælk. Er det den her? Labol mælk. Ja, den er op. Så olie, laks, mælk, det skal vi lige huske. Så den her kan vi sætte voldsomt op. Tjener røv mange penge på det mælk her nu. Og så den ene olie, jeg kan ikke huske, hvor ofte en af dem det er. Lad os bare lige prøve at se. Det er ikke den her, det er den anden. Åh, oh, 4,41, så sælger vi den for 4,6. Og så laks, sagde du. Bror mand, jeg ved udmærket godt, hvad det betyder. Det betyder, at vi har vi har lige købt licensen til laks. Nå nej, så skal vi jo ikke købe den nu, for nu er den jo mega dyr at købe ind. Fordi at vi skulle have købt den, før den steg. Ja, det er dumt. Det er fandme dumt. Det er dumt. Hvad med noget steak? Det har vi overhovedet ikke råd til, kan jeg godt se her. Det har vi overhovedet ikke råd til. Det koster næsten $300 for en pakke steak. Det er ulækkert. Nå. Lad os lige åbne butikken. Og så kigge lidt på, måske hvad vi rent faktisk har brug for. Vi har brug for det her, halløj her, mel, og vi har brug for farin, sukker. Det er nok lige det vigtigste nu. Bum. Og prøv lige at overveje. Tre af de der kasser mel, det koster $17. Tre kasser farin, noget dyrere, koster 95. En kasse bøffer koster næsten 300. Jeg sværger, de nye produkter, vi begynder at føre, ikke også? De har, altså, de har ikke nok med licensen i sig selv bare kostet en milliard, men hold kæft, det er også bare... Er det her en stor eller en lille sushi? Det kan jeg fandme ikke. Det kan jeg ikke lige... 27. Jo, det her, det er det store, okay. Godt så. For jeg købte begge dele, og jeg kan ikke lige kende forskel på dem. Så det her, er det også en stor sushi? Det er det. Der skal ikke så meget til at fylde køleskab op. Der kan kun være 4 af dem der på en hylde. Så det her, det er en lille sushi. Kan det passe? Det skal så være ved siden af. Our customers waiting for checkout. Jamen, så håber jeg da, at vi har et møgsvin, der står og... Nå, det er fordi, jeg har glemt at lukke min kasse. Åh, for helvede. Idiot, mand. Så går han bare hen til en åben kasse og tror, at jeg rent faktisk vil betjene ham. Så, sådan et dumt svin. God penge her, faktisk. God penge, helt sikkert. Flot kjole, vi snakkes. Ja, du troede lige, du går hen til min kasse, hva'? Dum svin, mand. Okay. Har vi råd til at bestille det her nu? Det har vi, bum. Det glæder mig faktisk, det der steak. Oh my god! Boom! Jeg greb den øverste pose. Så lad os lige få det op på hylden som det første. Og så har vi altså nogle bøffer, der ligger her. Nogle bøffeløffer. Der er bare blevet dræbt nogle køer noget lækkert her. Please don't kill me. I'm just joking. Animal rights groups. Don't kill me. Okay. Det var farinsukker og mel. Vi har så ikke lige fået fat i salten endnu, men who cares? Her er der bøffeløffer. Det må også være køl. Vi har faktisk ikke flere kølediske, så derfor lukker jeg kassen og kaster den i hovedet ind i skøen. Okay. Godt. Så vi skal faktisk low-key have en køler mere. You're selling a product without... Nej, jeg har givet sushi væk gratis. Nej, hvor meget sushi er der taget her? Der er taget 2. En i hver her. Ej, jeg har lige givet 2 sushi væk gratis. Well, consider yourself lucky. Det vil aldrig ske igen. Det vil helt sikkert ske igen, men det bliver man nødt til at sige for ligesom at skabe noget respekt blandt kunderne. Okay. Så hvad nu? Vi skal have noget mere af det her gokkes. Det skal på lageret, ja, det er rigtigt, Johnny. Det er nemlig rigtigt. Og så fordi, at jeg er naturtalent til det spil her, så bare lige ved at gå forbi derinde, så kunne jeg bare sådan lige se, åh, vi mangler lige nogle ting her. Og det var nok ikke noget, I lå mærke til, men det ser jeg, fordi jeg er professionel. Jeg så det bare sådan lige ud med øjenkrog. Altså salten har vi snakket om, jeg manglede, men der var også flere ting, jeg bare sådan så ud af øjenkrogen, fordi at jeg er meget sådan observant. Jeg er faktisk lidt en savant. Ja, jeg prøver at slå det op, den er god nok. Det er bare sådan ting, jeg lige spottede med øjenkrog, sådan, om det skal vi lige have noget af det der, og så gør det bare. Jeg havde godt nok noget af det på lager. Det er så ikke lige... Ja, så observant havde jeg så ikke lige været. Det kunne selvfølgelig være, at jeg lige skulle have brugt det, der var på lager af det først. Men prøv at høre. Der er sådan en matter. Short hair, don't care. Det er mig.
Jeg har faktisk lukket mig, fordi jeg har meget godt over. Åh, det er sjovt. Åh, det er sjovt. Jeg plejer altid at sige det til min kæreste, for hun er blevet klippet kortere. Men nu er det mig. Og her er der brød. Det var også, jeg så også brød, det var lidt tyndt herude. Prøv at se der. Jeg mangler en hel hylde her. Så det er godt, vi lige er on top of things. Skal jeg være on top of you, girl? Ha? Huh? Boom, først gør vi hende bevidstløs med kassen. Just kidding, rolig. I am just kidding. Jeg kunne aldrig finde på at bedøve hende med en brødkasse. Okay. Og boom. Åh, oh, det er never ending story det her. Nu kan kraften begynde over ved pastaen. Ej, jeg har lige købt pasta. Der er no way, vi mangler pasta. Jeg tror bare, han er sløj betrækket ham der. Ja, jeg sværger, jeg har lige købt pasta ind. Der er no way, at vi mangler pasta. Gør vi? Startede jeg ikke den her video med at købe pasta? Jeg har så tydeligvis ikke købt nok. Okay, nu laver jeg en statement. Nå, jeg havde... Nej, det var ris, han tog der. The checkouts are full. Ja, rend mig. Så... Nu laver jeg en statement. Jeg køber 5 pastaer. Det er med mange. Men nogle gange så skal man bare lave en statement. Jeg køber 5 spaghetti, 5 pastaer. Boom. Bruger lige halvdelen af mine penge. Prøv at se der. Ordentligt Tower of Doom. Men nogle gange så bliver man bare nødt til at lave en statement, som lyder no more. No more vil jeg se på, at vi mangler pasta. Altså kunne han i det mindste tænde lyset. Der er en pasta tilbage i den her kasse. Jeg ved det godt. Jeg har skidt på det. Jeg er millionær. Det er jeg ikke. Jeg har $220, men... I ved, hvad jeg mener. Så tæt skulle da lyset! Hvorfor er det så fatsvær ham der? Det er altid med ham. Hold kæft, jeg håber nogle gange, at han bare... skvatter en rot ud på gaden. Og falder ned i en kloak. Og joiner Ninja Turtles. Nej, prøv lige vent. Det lød faktisk ret dope. Det gad jeg faktisk godt. Det var mig, der gjorde det. Og join Ninja Gang. Alright. Så her, ja. Så efter jeg lige har gjort det her og fået lidt ro på, for jeg synes at hylderne ser pæne ud derude. Jeg synes de ser pæne ud derude, hylderne. Så skal vi helt sikkert kigge på vores nye licenser. Vi skal lige tjekke at sushien og og de der ting, at der er styr på det. Sushi og steak, rigtig fancy dyre produkter vi har gang i. Men vi skal lige sørge for at at der er styr på sushi og steak. Okay, spaghetti. Cool. Så er vi sgu ved at være der. Jeg kan ikke huske, hvor den er. Den var her. Kæft, der er mange kunder. Jeg tror faktisk, vi bliver nødt til at åbne en kasse her. Oh my god, der er mange kunder. Prøv lige at se, hvor mange kunder der er. Oh my god. Jeg får stress. Hvor langt er jeg fra at kunne ansætte, hedder det. Hvis jeg lige skal fatte ting. Hvor langt er jeg fra at kunne ansætte en ny ved kassen? Fordi at jeg føler... rimelig meget, at det er der, vi er. Jeg føler rimelig meget, at det er der, vi er. At jeg skal ansætte en ny ved kassen. Boom, boom. $3. 1, 2, 3. Det er bare så, jeg er fri for at stå her. For jeg har altså rimelig travlt ud på lageret også. Jeg har OK travlt ud på lageret. Hold kæft, mand. $132. That's a record, er det ikke det? Hold kæft, det er mange. Mange dollars. Altså, hvad snakker vi om her? Jeg tror altså, det er en ny rekord. Sushi. Okay, 36. Men selvfølgelig, når man har sushi og steak, altså, så kan man altså nemt komme op. Ja, der er mange, der spørger efter salmon også. Men det gider jeg ikke købe lige nu, fordi det er steget. Så jeg køber det først, når det falder, tænker jeg. Oh my god, du skal også have mange produkter. Men ikke sådan vanvittigt dyre produkter. Vi har 1100 nu. Sygt. Vi har jo allerede en kasse, så det vil ikke kræve alverden. Og ligesom at få en ny, der stod ved kassen. Vi skal bare ansætte en. Fordi vi har allerede en kasse. Og det er bare, jeg gider ikke stå her. Jeg lukker lige den kasse igen. Klokken er også 9 nu. Vi har 1300 kroner. Hvad skal der til for, at jeg kan ansætte en ny? Lad os lige se. Og jeg skal også have betalt regninger. Lad os lige gøre det først. Vi har nogle regninger. Vi har leje. Åh, shit. Der rykker nok nogle penge. Nå. Cashier nummer 2. Du skal have lavet 400 personlige checkouts for at må ansætte nummer 2 ved kassen. Jeg har lavet 401. Og så skal du være level 20. Vi er level 21. Bum. Nu betaler vi dobbelt løn, godt nok.
men vi skal aldrig nogensinde bekymre os om køer igen. Eller jo, det skal vi nok. Det skal vi jo nok faktisk på et tidspunkt. Nej, jeg må heller lige åbne kassen. Men i det næste lange succes skal vi ikke bekymre os. Hvad er det, jeg har smidt her? Nå, det var den bøf, som vi ikke rigtig kunne få ind. Ja. Altså, så skal vi flytte hele lortet. Så skal vi flytte hele lortet. Tror I, det er det nok? Det, ja, det tror jeg, det er. Jeg tror faktisk sådan lige nøjagtigt, det er nok. Altså sådan på millimeteren. Jeg skulle lige til at sige centimeteren, men det er ikke seriøst. Jeg tror, det her det er nok på millimeteren. Nice. Big fridge. Ja, så skulle vi altså gerne kunne have et fridge mere, og så kan vi have... Ja, vi skal have fat i det laks der. Jeg er lidt træt af at købe det, mens det er så dyrt, når det lige er stedet helt vildt. Men vi skal have fat i steak og laks. Nu har vi allerede købt steak. Jeg tror faktisk sagtens, det kan være der. Lad os lige finish the day. Okay, cola, brød, pasta og sushi. Det er cola, brød, pasta, sushi. Er det det her sushi? Nej. Cola, brød, pasta, sushi. Det skulle da ikke stede der. Cola, brød, pasta, sushi. Cola, brød, pasta, sushi. Så den her. Ja. Cola, brød, pasta, sushi. Nice. Cola, brød, pasta, sushi. Så det var vist det. Mm. Jeg vil ikke lige regne ud, hvad fanden der er sket med det sushi her. Det synes jeg ikke passer sammen. Nå, du får lige den her i hovedet. Tak. Lad os bare åbne. Og så skal jeg have noget møbler nu. Der skulle meget gerne kunne være et køleskab der. Et stort dobbeltkøleskab. Please, please, det skal kunne være der. Kom nu, kom nu. Please, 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 please. Kom nu, please, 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 please. I told you. Spørgsmålet er, om der faktisk kan være et lille køleskab derinde også. Det kan jeg faktisk tjekke. Det kan der sagtens. Det kan der sagtens. Så kan vi sådan set have et produkt mere. Jamen, skal vi bare gøre det med det samme, eller hvad? Købe et lille køleskab mere. Bum. Så kan vi have et produkt mere. Okay, det er måske også lidt whack. Det er lidt svært at komme derind, ikke? Men vi er pisse ligeglade. Sushi large is too expensive. Very sorry. Stop der med at være sådan en... idiot. Nå, den der kasse, du fik i hovedet. Hvorfor er det, du står og holder på den? Den skal jeg lige have. Heldigvis, så kan der være sygt meget bøf i sådan... Ej, nej, hvad? Hold da kæft, mand. 32 styk bøf var der i sådan en pose der. Det var godt nok mange stykker. Og alle de stykker, der tjener vi $4 på. 32 gange 4. Så hvad er det sådan 136, jeg kan ikke lige regne. Det er i hvert fald over $130, vi tjener på sådan en kasse der. Det er okay. Hvor mange kan jeg tjene på dig i din fed kasse? Just kidding. Rolig. Don't sue. Don't sue me, guys. Don't sushi, guys. Det kommer jeg lige til at tænke på. Vi skal fatte til sushi der nu. Men det er fandme dyrt at fylde op. Vi skal i hvert fald have en large. Vi skal have en small. Sushi, det er nok dyrt lige nu. Jeg har faktisk ikke rigtig råd til det. Så skulle vi købe noget salmon i stedet for. Noget nordiske laks. Det kunne da også være lækkert nok. Så skal vi prøve lige at se, hvor meget vi tjener på laks. Nå, det er det samme. Det kommer også i sådan nogle poser her. Så der er røv mange der i. Ja. Du kan lige få den der i hovedet. 9,75, så vi kan måske sælge det for 10 lige ud. Knap $4, vi tjener op stykket på dem. Mm. Der er mange, altså pieces der i, der er mange sådan stykker. Det æder med mange stykker. 32 af kødet og 20 af laksen. Det er mange produkter, det er fedt. Fordi for hver produkt vi sælger, tjener vi jo penge, så jo flere produkter vi kan få på hylden ad gangen, jo federe. Hold da kæft, han skal have noget bøf ham der. Stor bøffelade, mand. Jeg kan lide det. Og nu har vi to kasser, der kører. Lad os bare tænde lyset med det samme. Jeg er lidt mørkt derinde. Og det er også et helt andet kundeflow, vi har nu, kan vi godt se. Altså det er slet ikke det der med, at de står i den der lange, lange kø, der strækker sig
hen over indgangspartiet, og man kan ikke være her, og den strækker sig hen over brystpartiet og indgangspartiet og alle mulige partier. Røvpartiet, røvgeviret. Altså køerne ser meget mere respektable ud nu. Køerne ligner noget. Altså du ligner en, der dealer kort på et casino. Du ligner sådan en blackjack dealer. Men de skal også have mad, selvfølgelig. Det er klart. Nå, lad os lige tage nogle small sushis her. On large sushi or purchase. Boom. This is the large one. Lad os bare lige fylde op. Ja. Cool. Okay, det ser da okay ud. Vi har næsten en fyldt køler med stort sushi. Men det bliver da ret dyrt at fylde det hele op. Okay. Det er det, vi har råd til lige nu. Der var en, der sagde, at solavand var for dyrt. Åh, shit. Har jeg ikke fået rettet det til? Okay, lad os lige rette det lidt ned her. Det kan jeg godt se. Det her, det er i hvert fald stedet gevaldigt. Det kan vi godt sætte lidt op. Og hvad med den her? Det er også sådan set fint, og vi kan godt lige sætte det lidt billigere. Jeg kan ikke lide, når de siger, at det er for dyrt, for så får man ikke salget. Så hellere tjene en lille smule, men få salget. Er det ikke rigtigt? Så er det altså bedre at tjene en lille smule og få salget, frem for at man... Vi ville have tjent mere, men man tjener faktisk effektivt 0, fordi man ikke fik salget. Okay, så jeg tænker, at vi skal have gang i noget... en masse mel, kunne jeg i hvert fald se, vi manglede. Og det koster absolut ingenting, så lad os bare lige purchase det. Jeg kan ikke huske, om jeg havde det på lager. Jeg synes ikke, det er så lang tid, siden jeg købte det, men jeg kan umiddelbart ikke lige se det. Lad os lige hjælpe Buddy med at fylde mælk lidt op også. Og her kommer melen. Der er slet ikke noget på hylderne, men det er selvfølgelig, det er nok så, fordi vi ikke har det på lageret. Ellers så ville han nok have taget det produkt. Vores stokker. Vores bad motherstucker. Og så skal dem her sådan set bare på lager. Yum. Og yum. Og fuck this shit. Sådan. Vi betaler også dobbelt løn til kassedamerne nu. Det skal vi selvfølgelig også lige have i mente, at det er jo dobbelt så dyrt at have kassedamer nu, fordi vi har to af dem. Så der bliver trukket lidt mere løn, men der bliver også høvlet nogle flere kunder igennem. Men prøv at se for eksempel ham her nu. Nu har han ingen kunder. Nu fik han så en, men... Han skal jo helst have kunder hele tiden, ellers er det altså ikke så effektivt. Vi skal snart have appelsinjuice igen. Jeg ved, jeg har sat min drikkevarer herover, så vi har æblejuice, men vi har ikke appelsinjuice på lager. Vi har ost på lager. Så skal jeg lige hjælpe bro med lige at fylde det lidt op. Okay, vi mangler faktisk en del ost. Vi mangler faktisk også en del æg. Og så appelsinjuice. Men vi har altså ikke alverdens penge at gøre. Og så alligevel, vi har simpelthen lige tjent $800. Hvad sker der for det? Så ost, æg og juicer skal vi have gang i. Got it. Lad os købe 3 æg. Lad os købe noget ost. Og så gad jeg egentlig også godt have det der appelsinjuice med. Boom. Det er kun 183. Det er jo så fordelen ved de lidt gamle licenser, vi har af produkter. At det koster jo bare ikke nær så meget, som det koster for eksempel at fylde sushi op. De her produkter, de koster jo ingenting. Sushi derimod. Og steaks. Det koster ulækkert mange penge. Adderbader, det koster mange penge. Hvorfor er der så mange i kø? Hvorfor kan de ikke bare gå ind til den anden kasse? Jeg kunne næsten ikke komme ind lige før. Okay. More cheese. Det er godt, vi fik købt en masse ost her. Men vi har selvfølgelig også en hel køler fyldt med ost. Det er også lidt vildt. Måske også lidt overkill. Men det er faktisk også dejligt nok. Fordi det gør, at vi ikke skal fylde op konstant, når vi har en hel køler med det. Mere juice. Oh, nice. Og hvad er det sidste, vi har? Mere ost. Nice, så kan vi næsten få fyldt op. Eller hvad? Ikke helt. Og æg. Vi mangler faktisk stadigvæk en del æg. Jesus, ja, vi mangler mange æg. Juice.
Den tror jeg vist ikke, vi kan gøre mere ved. Så lad os bare lige sætte den ud. Og hvad var det, vi havde her? Det var mail. Boom. Cool. Altså, business is booming. Vi har $1,000 nu, og vi har altså lige købt sushi og sådan lidt af hvert. Vores sushi-boks er faktisk rigtig fin ud. Jeg kunne godt huske, om vi mangler nogle ris. Det er også lang tid, jeg bestilte ris. Hvad med noget Chokipæk? Det er det sygeste navn. Åh, det er så sygt, det hedder det. Det her, det er by far mit favoritprodukt. Altså, det kan jeg... Det her, det er mirakelproduktet over dem alle. Ah, men det er så sygt et navn. Og jeg tror, vi mangler det, men jeg bestiller det uanset, fordi det er bare det sygeste. Chokipæk, det er simpelthen... Hold kæft, det er sygt. Nå, klokken er simpelthen 9. Jamen, som tiden flyver. Nej, prøv at se, klokken er 9, og vi har ikke kunder, der vælter rundt i bæksen, fordi at vi rent faktisk har 2 kassedamer, som bare har styr på det. Der er 41. Okay, sukker er gået op, æblejuice er gået ned. Got it. Så æblejuice herovre. 280, ja, så jeg skal bare sælge det til 29. Bum. Og så kører det. Der er sgu ikke meget profit der på sådan en æblejuice der. Alright. Lad os bare åbne. Lad os bare få masser af kunder i bæksen. Vi har 2 kassedamer, der får løn. De skal have noget at lave. Bum. $800 har vi stadigvæk. Og så fylder vi lidt af med op. Hjælper lige vores bad mother stalker. Thank you. Jeg elsker, hvordan kasserne de sådan kommer. Altså bare, de bliver alle sammen stablet, og så vælter de. Det sætter jeg pris på. Jeg ved ikke hvorfor. Det mest ligegyldige minigame for mig, det er, at kasserne de vælter, når de kommer. Det kan jeg godt lide. Altså, hvordan... Jeg er virkelig også dårlig til det her med lager. Jeg har lige sat en ting op, og så øjeblikket efter, så har jeg glemt, hvor den var. Det forvirrer mig bare så meget, at labelet det er over i stedet for under. Det går jeg altid fejl af. Og det var altid, og det var hver gang. Så er det simpelthen ikke værd mere Chokipæk her. Der kan ikke være mere Chokipæk. Så skal vi have noget kvælende dealer på lager. Kvælende dealer. Måske ikke lige så nemt navn at markedsføre, men... It is what it is. Jeg skal bede om et stykke kvælende dealer. Ja, så gerne. Så gerne. Ja, så gerne. Hvordan ser det ellers ud? Det ser sgu godt ud. Der var de æg, der vi skulle have købt. Jeg æder med meget mælk, at jeg har 6 packs på lager. Ja, det har jeg ikke købt i lang tid. Men jeg tror også, jeg købte 10. Jeg mener, jeg købte 10 kasser. Altså bare fyldt hele indkøbskurven. Indkøbskurven fyldte jeg bare op med mælk. Sådan. Det er lækkert nok. Lad os lige få de der æg købt ind. Det kan vi lige så godt lige. Jeg ved, vi mangler dem. Vi kan lige så godt få dem, så vi ikke skal gå og kigge på det længere. Jeg tror faktisk ikke engang, det er nok æg. Kæft, der kan være mange æg i den køler der. Det er nok også derfor, det er så lang tid siden, jeg har købt æg, fordi at der bare kan være røv mange i sådan en køler her. Det er så også en hel køler, vi har sat af til det. Det er så også vanvittigt. Jamen, jeg kan ikke engang fylde den op. Sygt. Jeg skulle have købt 10 æg. TA Sports. It's in the butik. TA Sports. TA er der jo nok mange af jer, der vil sige, og det beklager jeg. Det er ligesom, hvis jeg har A på en væg, så er der nogen, der kaster dem hen på væggen. Så har jeg nogen A på en væg. Jeg har ikke A på en væg. Men det er der nok mange af jer, der vil sige. Men jeg er en bondemand fra Nordjylland, og det må I bare leve med. Har jeg ikke lige købt pudersukker? Det tror jeg, jeg har. Men det kan være, han ikke lige har nået der til, så nu skal jeg hjælpe ham. Der var så en i den kasse. Super. Og han har taget den anden kasse nu. Super. Godt. Good job. Jeg tror faktisk snart, du fortjener en lønforhøjelse. Hvis du får $20 i timen nu, jeg er ikke afvisende over for at give dig... altså 20,5 eller sådan noget. Altså money's tight. Vi skal også lige holde budget. Det er ikke, fordi jeg vælter i penge, så money's kind of tight, okay? Så det er mit loft, men det synes jeg også, det er jo progress for dig.
du kan skrive på dit CV, at du får mere end den gennemsnitlige butiksmedarbejder, du får mere end mindstelønnen. Så altså, stop bitchin', okay? Stop bitchin'. Musaka! Kunne du ikke finde musaka? Nu har jeg da aldrig. Det er den der græske ret, som minder lidt om spaghetti. Eller det passer ikke. Det minder lidt om lasagne. Musaka. Minder rigtig meget om lasagne. Men det er ikke en rigtig lasagne. Sådan en fryse lasagne her. Fryse musaka. Lad os lige få sat en pris på. Så lad os bare sætte for 14 lige ud. Okay, tjener faktisk $7 næsten per pak. Det er sgu udmærket. Så altså, hvis bare man brokker sig nok, så skal jeg nok købe det. Tjener faktisk gode penge på de her musak her. Hold da op, og de er også populære. Folk, de massevandrer over til musakaen her. Ja, tak. Love it. Nice. Shit, man, der er allerede taget meget musaka. Sådan der. Og så kan vi smide resten på lager. Fedt. Så fik vi lige et nyt produkt. Det var faktisk også det, jeg skulle til. Hvis man står og kigger for længe, ikke også, så er det fordi, der skal ske noget. Så det betyder, at man er sådan rimelig styr på det, og så skal man udvide sortimentet. Hvis ikke man er i panik. Så brød og spaghetti måske. Åh, det ser bare sygt godt ud, når det står sådan der, ikke? Når man bare kan fylde sådan en hel køl op. Det kan jeg bare ikke med sushi og steak og laks, fordi det er så pisse dyrt. Det koster en formue. Jeg gad faktisk også se en rekord sådan... et rekordsalg nu, hvad vi sådan, jeg tror 138 er det højeste jeg nogensinde har set. Der var lige en der hun betalte i 107. Men hvad kan vi egentlig komme op med? Altså hvis folk for eksempel tager sådan et par musakaer, de tager noget steak, noget laks, noget sushi, så går det fandme hurtigt. Måske lige noget kaffe og noget sodavand til. Så går det fandme hurtigt. Det er også som om at folk de begynder at lægge flere og flere produkter i i forhold til hvad de plejer. Jeg synes tit de står med sådan 10 produkter. I starten stod de med 2. Men jeg havde selvfølgelig heller ikke så mange i starten. Det var lige $91 der. Oh, der er sushi der. Og mælk. Mælk er en af de dyre produkter vi har. Den der 6-pack der. Ja, allerede nu er vi på 50. Og der kom sushien. Ah, der var så kun én sushi. Men $80. Han kunne så ikke finde veal chop. Det er ikke sikker på hvad det er. Men det må være sådan noget. Det er sådan et eller andet oksekød. Det koster 300 for en. Det lyder overdrevet dyrt, men lad os prøve at se, hvad det er for noget. Nå, det er sådan nogle køller, eller hvad? Lad os bare sætte det her i en af de her bokser, fordi vi kan alligevel ikke fylde køleskab helt op med det her. Synes jeg ikke, det er sgu for dyrt. Sådan der. Hov, jeg skal lige skynde mig at sætte pris på, så folk ikke tager det gratis. $6 per produkt. Så synes jeg faktisk, det er med mange af de her produkter. Altså, det er de der sådan omkring $6-$7 per salg. Det er altså meget. Det er virkelig meget. Skal jeg have noget mere lys hernede? Jeg synes, det er mørkt hernede. Det skal godt være, at jeg skal have et sæt spotlights mere. Fordi $6-$7 er virkelig meget. Prøv at forestille jer, det jeg startede med. For eksempel Chokipik, det giver $3, hvilket faktisk er meget pænt. Spaghetti giver, tjener jeg $3 på. Hvad var noget af det allerførste? Det her olie her, $3. Så er der det her mel, $2. I kan også se, sådan noget sodavand her, $2. Selv juice, som man fik lidt senere, $1.8. Det er ikke så meget, man tjener, $2.7. Men de nye produkter her, det er næsten altid sådan noget $6-$7 per salg, man tjener. Og det er så gode penge. Gyd penge. Yes, sir. Men de er godt nok også dyre at købe ind. Prøv at vi har lukket nu, klokken er 9. Og prøv at se, hvor mange kunder der er, mand. Der er bare gang i bæksen. Vi har så også 1.100 nu. Det er lige før, man overvejer at købe nye licenser igen. Nu kan jeg lige hjælpe lidt til her. Han har lidt travlt, det skal godt. Det kan fandme godt være, at vi snart skal have en restocker mere. Jeg troede aldrig, jeg ville sige det. Men han kan faktisk ikke. Jeg tror, hvis ikke jeg hjælp, så er jeg lige ved at tro, han ikke kunne følge med. Nå, vi skal have nogle. Jeg vil gerne have et sæt spots mere hernede til hjørnerne. Jeg synes, det er lidt mørkt hernede i hjørnet. Så lige 2 spots mere skal vi i hvert fald have fat i. Og så synes jeg faktisk også, de hylder her begynder at se lidt trist ud. Meget endda. Så lad os lige få styr på det. Hvis vi køber
Hvis vi køber to af hver olie. Og hvis vi køber to brød. Hvis vi køber to peanut butter. Hvad var det sidste, jeg synes, der så lidt herude ud? Kaffe, faktisk. Kaffe. Vi har te på lager. Har vi kaffe på lager? Det tror jeg faktisk ikke, vi har. Så lad os lige købe lidt kaffe også. Og så tænker jeg faktisk ikke, jeg gider. Jeg køber det bare lidt hurtigt, så han lige kan få styr på det. Det fede er, at han arbejder jo nu. Nu er butikken lukket, men han arbejder stadigvæk. Og det gør han også her, inden vi åbner. Så nu, over 2 sekunder, laks soda nede. Sap soda, er det den her? Øv. Så nu, når, inden vi er åbent, så arbejder han stadigvæk, selvom tiden ikke er startet. Men jeg kan stadigvæk godt bestille. Og jeg gider ikke lige at sætte alt det her lort på plads. Fordi at jeg vil rigtig gerne lige kigge lidt på de der licenser og sjove ting, vi skal have gang i. Så jeg smider det bare lige på lager, og så kan han lige få lov til at gå og trimme butikken, imens vi kigger på det. Vi smider det bare lige på lager til ham. Så det er klar. Vi har ikke åbnet endnu, så vi går ikke glip af noget omsætning. Tiden den går ikke her om morgenen. Det gør den heller ikke om aftenen, når man er lukket. Når vi havde lige lidt peanut butter, tror jeg. Jeg tror faktisk, at to peanut butter. Gjorde ikke det? Havde vi lidt peanut butter på lager? Nej, det er sgu ikke peanut butter, det der. Det var brød. Okay. Og så har vi kaffe. Kaffe. Så kan han lige få trimmet af. Okay, hvad hvis vi kigger på, altså jeg burde jo nok lige købe de sidste produkter i den her licens her. Vi mangler det der grating, hvad fanden den det er. Vi mangler stadigvæk laks, som bare bliver ved med at stige. Det er godt nok rigtig dyrt at købe ind nu. Men det er faktisk det eneste, vi mangler. Det er laks. Nej, prøv at vi har sgu da laks. Det er kun det her grating, vi mangler. Hvad for nogle licenser kan man kigge ind i bagefter? Åh, vi skal nok også lige betale regninger. Åh, nej. Åh, kan husleje. Au. Det var lige $300 eller sådan noget. Okay, licenser. Jeg har jo sprunget nogle licenser over her, fordi jeg ikke vil have dem. Den dyreste licens lige nu, det kræver level 16. Den næste kræver level 25, jeg er kun 22. Så det tager et ordentligt spring her. Fordi det går jo licens level 9, 12, 12, 13, 16. Og så helt op til 25. Måske er det faktisk, fordi der er en imellem her, som jeg har købt. Den med sushien og laksen og steaken, tror jeg ligger her imellem. Den kan jeg jo ikke se, fordi jeg har købt den. Men level 25... kan man få krabbepinden, hot sauce, ice cream, chocolate. Det er nok sådan nogle vafler. Ketchup, mayonnaise og pizza. Hvad med den her? Den kan vi få nu, level 16. Ost, en anden slags kaffe, noget andet vand, en 12-pak i æg, brun sukker og te. Altså det er sådan lidt kedeligt. Hvad med heroppe i level 30? Åh, der kan vi sælge øl. Mm. Og vodka. Hummus. Hvad er det aller sidste man får? En 6-pak øl. Og igen, det er bare whisky og vin. Nå jo, det er selvfølgelig røvdyr. Sådan en vin der, den kan jo nok nemt koste. Jamen det ved jeg ikke. Kunne den koste $500? Så er der chokoladebar, chokoladepulver og noget her. Bøger. Syg toiletpapir. Katte og hundemad. Ja. Fedt. Okay, der er mange produkter stadigvæk. Men i hvert fald lige mens vi husker det. Han går bare stadigvæk rundt og arbejder ham der. Kæft, der er meget at se til, hva? Prøv at se, han er ikke færdig endnu med trimmen. Nå, jeg sætter lige de her spots op. Det irriterer mig nemlig lidt. Så det er hvad det er her. Er det ikke meget lige, eller hvad? Åh, bop, bop, bop. Sådan der. Så har vi ikke sådan et dark spot dernede. Sådan et bald spot, ligesom mit hoved. Fedt, lad os åbne. Jeg tror, det her det bliver den sidste dag. What's up, Hobbiten i kvindelig version? Are you going to Mordor? Lad os lige... De A der, skal vi stadigvæk kigge lidt på. Vi skal faktisk kigge lidt på sodavand også. Især den hele røde her, som nok er den, der ikke er sukkerfri, gætter jeg på. Dem skal vi faktisk til at kigge lidt på. Sushi ser også helt herude ude. Moussaka, det ser virkelig nice ud. Han er simpelthen stadigvæk i gang med. Kæft, han er travl. Vi mangler faktisk brun farin. Det har vi slet ikke. Okay, det hjælper jeg ham lige med.
Må nok heller lige hjælpe ham lidt. Han ser helt ud, som om han slet ikke kan følge med. Jeg vil købe lige noget farin. Jeg tænker faktisk, at vi også lige køber mælk, inden at det begynder. Fordi det har vi ikke mere af. Og så køber vi æg, bare fordi at vi har ikke engang fyldt den der køler op endnu. Hold nu op. Jo, rings. Æg. Æggehoved, Johnny. Let's go. Og så kan jeg sidde og gruble lidt over, hvad mit næste move er i butikken. Vi kan også godt udvide pladsen. Hvilket vi faktisk bliver nødt til, hvis vi vil have flere produkter. Hvis vi vil købe en licens mere, så skal vi udvide butikken, tror jeg. Altså, vi kan godt stille den her ø her, vi har lavet her. Sådan en kan vi også godt lave her. Jeg tror bare ikke, jeg vil bryde mig om det. Fordi at man kan sige, den her, den står lige... I kan se de her to her. Den står lige midten af dem her, ikke også? Og det er der jo egentlig også plads, man kan gøre her og stå lige midten i dem. Men det gør, at der er en mindre gang her, man kan gå ind i. Så vil man stå her, sådan lidt klaustrofobisk. Og man vil også have mindre plads herovre ved kølerne. Så ja, jeg vil godt kunne gøre det. Men jeg vil hellere have, at vi expandede på en anden måde. Altså, vi købte mere rum. Jeg ved bare ikke, hvor dyrt det er. Jeg gætter på, det er rimelig dyrt. Jeg gætter på, det er sådan pænt dyrt. Men sådan vil jeg hellere gøre det. Skal vi lige se, hvad det koster. Så hvis vi siger management, hvis vi siger growth, den næste sektion koster $2,600. Ja. It ain't cheap. Men det sidste, jeg vil have, det er virkelig sådan en klaustrofobisk butik, hvor ikke man kan... Altså, jeg hader sådan nogle butikker. Jeg har ikke selv lyst til at handle derinde. Fordi det virker bare på en eller anden måde så billigt, hvis det er sådan, at... Du ved, ikke man har pladsen. Hvis man har smidt alt for mange produkter ind i en butik. Det virker så klaustrofobisk og billigt. Hvis ikke man har kvadratmeterne til det. Og det er jo faktisk også det, man tit ser i større, flottere, måske også lidt dyrere, altså butikker, hvor man har handlemuligheder. Det er nemlig, at det er nogle store bygninger. For eksempel sådan en stor Bilka, det er jo ikke klaustrofobisk, fordi at der er der jo masser af plads mellem hylderne. Hvorimod sådan nogle gange sådan en gammel Netto-butik, hvor man bare sådan skal gå sidelæns igennem butikken. Og så jeg bare river eksempler ud af røven her. Men jeg ved det, fordi vi har haft en Netto-butik i Jøring, som var sådan. Men der findes selvfølgelig også flotte Netto-butikker, det er ikke det. Yes, godt. Hold da kæft, vi har simpelthen 0 pasta. Og 0 pulver. Vi har så en... Det er ikke så godt, det her. Vi skal lige skynde os lidt her. Boom. Grab that pasta. Det var ikke den der jeg skulle bruge. Det er den der. Vi har simpelthen ingen pasta på hylderne. Sygt. The job never stops. Vi har hele tiden noget vi skal have lavet her. It never stops. Nice. Very nice indeed. Alright. Cool. Så skal resten bare på lager. We need to put you on the lager. Og vi havde også fyldt op her, ikke? Jo, mere eller mindre. Godt. Lad os lige prøve at tage et overblik over butikken, inden vi går videre. Havde jeg ikke lige sat den her? Jeg hader simpelthen, at logoet det her ovenover, ikke nedenunder. Det kan jeg slet ikke finde rundt i. Hold kæft, jeg hader det. Som pesten. Det er egentlig ikke, fordi jeg føler, at vi har brug for at udvide vores lager. Men det er også fordi, at der er mange af de nye produkter, dem har vi slet ikke på lager, fordi de er så dyre. Vi mangler faktisk, hvad er det? Det var ikke kølle, var det det? Det var bare helt almindelige... Var det steak? Var det ikke steak? Det er fandme også dyrt, man. Hold kæft. Tre pakker steak giver vi lige 800 for her. Stille og roligt. Det var de penge. Det er sådan ok dyrt. Men vi klager ikke, fordi det er også gode penge, vi får ind, når vi sælger det. Steak. Yeah, boy! We got the steak running! Good shit. Så skal vi have tændt lyset nu. Jeg håber, jeg er tilfreds med de nye spots der. Fordi der var altså ret mørkt hernede i hjørnet. Når man sådan stor og fyldt op, kunne man ikke se en skid. Kan du lige holde den her, de fede møgsvin?
Ja, tak. Så er der i hvert fald ikke mørkt ned i hjørnet. Okay. Very dopeness. Very hot. Very sexy. I like. Så mangler vi spaghetti. Måske noget te. Og så burde vi også købe noget cola. Og noget sushi. Den røde cola her burde vi helt sikkert købe. Og så mangler vi spaghettien. Den der. Heldigvis ikke vanvittige dyre produkter. Tværtimod. Og jeg tænker faktisk, at vi bare lige smider dem på lageret. Jeg får dogen til selv at sætte det op. Det må han lige gøre. Man kan sige, at han får også penge for det. Whop. Og den sidste, den smider. Nå, det er så spaghettien. Lad os bare smække den op her. Skulle vi hjælpe ham, eller hvad? Skal man være good guy Johnny og hjælpe ham? Nej, jeg gider ikke. Det må han altså selv gøre. Ej, just kidding. Jeg er good guy. Sådan der. Hold kæft, der er mange kunder. Vi lukker om 20 minutter, ikke også? Altså, jeg synes, de får mindre og mindre tøj på de her... Jesus. Prøv lige at se, hvor mange kunder der er. Og vi har lukket om et minut, bum. Det er godt, han bliver ved med at arbejde her med stokkeren, efter vi har lukket. Fordi at ellers så... Der er mange hylder. Vi skal snart have en restocker mere, tror jeg. Vi skal snart have en restocker mere. Vi skal faktisk også have light colaen. Vi skal måske også have den her Faxe Sprite eller andet, hvad fanden det er. Og sushi. Men hold kæft, hvor er sushi dyrt. Okay, der er også bare mange kunder. Og mange kunder i Bix, baby. So much money. Og du. Hallo? Du kender det. Den virker så simpelthen, ikke? Men du kender det ikke. Virker ikke. Amen. Der er no way, jeg kan fortsætte videoen efter det fail. Beklager, guys. Men jeg kan simpelthen ikke holde min pande oprejst efter, at du kender, at det knappen ikke virker. Eller du kender det ikke. Tak fordi I set den her video, guys. Love you long time. Vi ses i den næste. Husk at like. Fantastisk, I følger med. Elsker jer alle sammen.